Nu skal vi prøve det nærmest legendariske program Paint, som har fået nogle nye muligheder i Windows 7. Paint det bruges i bund og grund til at lave små tegninger med. Så lad os gå ind i menuen Start, og i søgefeltet kan vi skrive Paint, og det dukker frem her, og vi klikker på det for at åbne det. Det hvide felt her, det er selve det område, hvor vi kan tegne i, og det kan vi gøre større eller mindre ved at trække i et hjørne. Og vi kan se den aktuelle størrelse her nedenunder. Når vi ændrer det, så bliver størrelsen her ændret også. Herover til højre kan vi zoome ud og ind, som vi har lyst til. Jeg stiller den på 100%. Men ellers så kan man simpelthen klikke på en blyant herop for at tegne. Under pensel kan man vælge en bestemt type af pensel, f.eks. en kalligrafisk pensel. Under størrelse kan vi ændre tykkelsen på penslen, og så kan vi simpelthen tegne, som vi har lyst til. Vi holder venstre musknap ind, og vi kan se, at vi tegner med sort, fordi det er farve 1. Hvis vi vælger at ændre farve 1 til f.eks. en rød, så kan vi se, at hvis vi maler nu her, så maler vi med rød. Mens hvis vi ændrer farve 2, så skal vi holde højre musknap ind for at bruge den. Så højre musknap bruges altså til farve 2, mens venstre musknap bruges til farve 1. Under redigere farver, der kan vi finde lige præcis den farve, vi gerne vil. Både ved at trække i det her område, eller skrive nogle bestemte værdier ind hernede. Og klik på OK. Så bliver den ændret her, kan vi se. Vi kan også vælge at fylde et område med den her knap her. Det vil sige, at det skal være et lukket område. Igen, hvis jeg holder venstre musknap ind, klikker der, så fylder vi med farve 1, mens hvis jeg bruger højre musknap, så fylder jeg med farve 2. Vi kan også skrive lidt, hvis vi har lyst til det. Vi kan viske noget ud med viskelæder, og vi kan samle nogle farver op med farvevælgeren her. Så har vi også nogle forskellige figurer her, som jeg kan bruge til at tegne med, som jeg har lyst til. Hvis jeg klikker på pilen her, så får jeg alle mulighederne. Således. Jeg indrømmer, at det ikke er noget skønmaleri, men lad os prøve at forestille os, at vi gerne vil gemme det her dokument. Så kan vi gå op i den her blå knap, vælge gem som. Vi kan kalde det for noget. Picasso for eksempel. Og under filtype vælge et format, og jeg vælger PNG og skal få ping og klikker på gem. Således. Vi har også mulighed for at kopiere det over i for eksempel WordPad eller Word, hvis vi bruger det. Men lad os prøve at kopiere det over i WordPad. Det vi gør, det er, at vi markerer det først. Jeg klikker på den nederste halvdel af markerknappen. Så vælger jeg et rektangulær markering. Jeg kan også vælge at markere alt, det vil sige, så markerer jeg det hele over. Men lad os prøve rektangulær markering. Vi trækker det område, som vi gerne vil have kopieret over. Det her område for eksempel. Så vælger jeg at klikke på kopier-knappen eller Ctrl-C. Så kunne jeg gå over i WordPad, og herinde der kan jeg vælge at sætte det ind, således. Nu kan vi også godt se, at nu har vi sat det ind i WordPad, men jeg kan ikke rigtig ændre på det længere. Jeg kan selvfølgelig ændre på størrelsen, men hvis jeg gerne vil have ændret på selve figuren, så er jeg ikke rigtig mulighed for det. Hvis jeg dobbeltklikker, så sker der ikke noget. Så det man skal gøre over i WordPad, hvis man gerne vil have en forbindelse over til Paint, det er i stedet for bare at sætte det ind, så skal man klikke på den nederste halvdel af sæt ind knappen, og så skal man vælge den der hedder indsæt speciel, vælge Paintbrush billede og klikke på OK. Det betyder, at hvis jeg dobbeltklikker nu, så kommer jeg over i Paint. Her kan jeg foretage nogle ændringer. Sådan der for eksempel. Og så kan vi se, at hvis vi lige tager den her til side, så kan vi se, at der er foretaget de her ændringer, men selve området herover, det er sådan skraveret. Det er fordi, vi simpelthen skal ind i Paint, og så skal vi ind i selve den her blå knap, og der skal vi vælge at klikke på afslut og vende tilbage til dokument. Det betyder, at nu bliver det permanent ændret herover i WordPad. Og igen, jeg kan altså altid dobbeltklikke for at komme ind i den igen. Rigtig smart. Lad os lige prøve at slette det her over i WordPad. Det man faktisk også kan gøre over i WordPad, det er, at man, hvis man nu sidder og skriver noget herover og gerne vil have en tegning ind, så kan man selvfølgelig vælge at indsætte et billede, som man har gemt over i Paint, men man kan, hvis man nu ikke har lavet det over i Paint, så kan man simpelthen klikke på Paint tegning. Herover der kan man lave den tegning, man gerne vil. Således.
Så kan man igen gå op i den blå knap her, afslutte og vende tilbage til dokument, og så har vi det herovre. Og vi kan altså altid dobbeltklik på den for at komme tilbage til Paint. Så det var altså, hvordan du anvender Paint i Windows 7.